Hej og velkommen. Det er Rune fra Danske Programmeringsguides, og i dag vil jeg gerne gennemgå iCompare interfacet, hvad det er, hvad man kan bruge det til i en C#-program, og hvordan man implementerer det. Til det formål så har jeg lavet en personklasse, som indeholder 3 properties, et navn, et efternavn og et postnummer, og de bliver alle sammen sat i vores constructor. Okay. Når vi gerne vil sortere komplekse typer, altså typer vi selv har lavet, for eksempel af vores personklasse, så bliver det lidt sværere, fordi vi måske gerne vil sortere på postnummer for eksempel, eller navnet, eller efternavnet. Okay. Normalt når vi har skulle sortere for eksempel integers, så har vi kunne sige en liste af integers, int-liste, er lige med new, int-liste, og så kunne vi bare sige int-liste dot sort. Okay. Det virker fint, fordi de kan sortere fra størst til den mindste, og fra mindst til den største. Men hvis vi nu gerne vil sortere for eksempel vores postnummer og vores person, så kan vi ikke bare sige, at vi har en personliste, person, og så laver vi lige et navn til personliste. Så kan vi ikke bare sige personliste.sort, fordi vi vil egentlig gerne sortere på vores postnummer. Det er så der, at iCompare interfacet det kommer ind. Så derfor bliver vi nødt til at lave en ny klasse, der hedder personComparer. Inde i personComparer, zoomer lige ind her, der implementerer vi iComparer interfacet, det generiske. Inde i den, der sætter vi typen, vi gerne vil sortere på, det er person. Og så kan vi se her, at vi får vores røde streg. Det er nemlig fordi, at vi implementerer interface, så bliver vi også nødt til at implementere dens members, altså properties og metoder. Så dem implementerer vi. Og vi kan se, at der ligger en metode på interface, som hedder compare, som tager en person x og en person y ind. Og det er fordi, at vi har indtastet person som vores type op i vores interface. Okay. Det man skal lægge mærke til, det er, at den returner en integer, og det er den måde, vi kommer til at sortere på. Så lad os prøve at lave vores sortering på postnummer. Så vi siger if x.postnummer, altså så vi kan se, at vi kan få adgang til vores person, er større end y.postnummer, så returner vi 1. Og det vil sige, at så kommer x bagefter y, så vi får det mindste postnummer ud først. Så siger vi if igen. Hvis x.postnummer er mindre end y.postnummer, så returner vi minus 1, så y kommer efter postnummeret, efter x, undskyld, og så ellers så returner vi 0, og det vil sige, at der ikke er nogen forskel, de er lige med hinanden, og så bliver de bare på deres pladser. Okay, så har vi faktisk implementeret det nu, og det vi så bare kan gøre, det er, at vi kan lave en liste af personer her, så vi siger personliste at det siger vi new person, og i den der siger vi navnet, det kunne være Mikkel, og efternavnet det kunne være Hansen, og han har et postnummer, der hedder 7000. Det samme laver vi nogle flere, og siden vi bare sorterer på postnummer, så kan vi bare lige sige, at der er et postnummer 6000 og et postnummer 5000. Det smarte er så nu, at vi laver en ny instans af vores personcomparer, så vi siger personcomparer, personcomparer. Comparer er lige med new, personcomparer, og så kan vi egentlig bare sende den ind i sorteringen her. Og det kan vi, fordi at den kan tage imod en type, der implementerer iComparer interfacet, og så kan vi skrive vores liste ud, så vi siger for each person, så vil vi sige person her, person, så vil vi skrive om lige ud her, så vi siger person.postnummer, og så skriver vi imod. Og det vil se her, at de bliver sorteret fra mindste til størst.
Og hvis vi lige vil være helt sikre på, at der er forskel, så kan vi lige lave nogle nye navne, der er Jonna her, og Donna her. Og så prøver vi lige at søge dem ud igen. Vi skal lige have sat person.navn plus sådan en her, sådan en her. Og så skriver vi dem ud. Og vi kan se, at de er sorteret efter postnummer. Hvis du vil have det omvendt, så siger vi selvfølgelig bare, at hvis y er størst, så return 1, og så omvendt her igen, og så laver vi den her, og så kan vi se, at vi får det største ud. Det betyder så også, at vi kan lave meget mere komplekse sorteringer, for vi kan sortere på, altså for flere ting. Vi kan også sige, at vi sorterer på navn og postnummer og efternavn, eller hvad man nu ellers skulle have lyst til. iComparer er rigtig godt, hvis du vil sortere dine komplekse typer på en bestemt måde, og vi kan indsætte flere forskellige måder at sortere vores objekter på.